Nachos. Pizza. Take it out. Og her er det lige mere. Det er klitorisen. Jeg sidder her på Dan Hostel med mine homeboys fra TMT, og kan jeg lige præsentere jer selv? Damerne først. Det er man først. Ja, mit navn er Kubelej, og jeg har en pilothat. Han skal ud og Kubalai flyve. har da lige købt en ny hue fra Drop Dead, 250 kroner. Han fik rabat, fordi han er så leks. Og hvad så der? Med Star. Bibi, det er tjent for ham. Hold Hej. kæft. Hej. Vi er nødt til at ruter. Hvad er? Hvor kunne du sej nu? Hvad så? Hvad så? Nå, kom så. Hvad? Hvad er dit navn? Mit navn, det er så hej. De kalder mig Hitler. Hvad? Nå ja, det minder mig om 9 fra 9. klasse. Nå, Nima. Det er N-I to the motherfucker M-A. Du glemte den homoseksuelle. Hvad så, hold on? Det der, jeg gider ikke at pille på. Jeg vil gerne have, at min telefon skal virke. Hvad kalder de der? De kalder mig Juice. Ikke lu. Wallah, de kalder mig Juice. Kalder de det virkelig juice? De kalder mig Juice. Det er fordi, han drøber hele tiden. Wow, vi skal lige have lidt nærmere info. De kalder mig Juice. Frugtjuice. Her er der... Hvad bukser for det? Det er en sperm, der kommer op. Hjælp mig! Jeg gider ikke til at tage mad. Jeg hedder Hamid. Jeg samler på flasker. Hvad er dit navn? Moody cookies æderne. Vicky. Hvad er det, de kalder dig, homeboy? For de kalder mig Juice. Ikke liv. Wallah, de kalder mig Juice. Wow, stiljuice. Det var alt herfra. Nu besøger vi Tivoli.